Vedrà. Lin har lagt blod. Altså, jeg fik lige en burger på vej hjem fra skole. Forresten, min lillebror William, han kom ikke hjem i dag. Har du set noget til ham? Altså, jeg har ikke set ham i dag overhovedet, faktisk. Jamen du må lige sige til. Jeg har været lidt hård ved ham her på det sidste. Sådan er det. Ses. Fuck. Jeg er nødt til at få det væk. Det kan jeg jo heller ikke. Fuck. Jeg er nødt til at gå i seng. Det kan simpelthen ikke. Ingen ved, hvor han er. Har politiet været her, eller? Politiet har været her. Nogen, der har taget ham. Hvem kunne finde et på, så gør sådan ud? Da jeg skulle i skole. Så... Altså, jeg holder altid øje med vejen, og det... Det ved du. Ja. Men... 2 sekunder. Kiggede væk. Og så var han der bare. Så... Jeg kommer til at køre ud.